Vi ankom til Theresienstadt og blev lukket ind i en stor hal, som hed Sløjsen. Jeg erindrer de lange borde med soldater, som sad ned på nogle stole, og så skulle man så stå der og fortælle, hvem man var, og om man havde nogle værdier. Og der skulle vi aflevere det penge og guld, og ellers alt, hvad vi havde af værdier. Og jeg kan huske lige så tydeligt, at Sjoleva var en skomagermester. Han gik ud, jeg vil ikke sige toilet, for det var et stort latrine. Og der gik han ud, og så trak han 100 kronesedler op, og så brændte han den og smed den ned i latrinen. Og det gjorde et særligt indtryk på mig, for jeg havde fået en puderdåse til min 14-års fødselsdag i noget blankt metal. Og den tog de også. De troede, det var noget værdifuldt. Så blev vi ført ind igennem en by. Der var ikke nogen mennesker at se. Kun nogle gange nogle skygger, der sådan forsvandt hurtigt. Og min mor, hun sagde, hvad er det for et sted, vi er havnet? Der var planker for vinduerne, og i nogle steder var der kun gardiner, der viftede ud og ind. Så blev vi så ført ind i en stor bygning, som viste sig at være en kaserne. Og der skulle vi bare sidde og vente på jorden. Og så begyndte de at fortælle om forholdene. Vi var nået til en by, der hed Theresienstadt. Og de fortalte så, at vi skulle have rationeringsmærker. Vi skulle have en jødestjerne. De fortalte, at en jødestjerne skulle sidde med alle 6 takker synlige over venstre bryst. Og det var vigtigt, at den sad sådan. For hvis ikke den sad med alle 6 takker synlige, så havde tyskerne lov til at skyde os. Så jeg, at de andre fik noget stof udleveret. Så sagde jeg, at jeg ville også have en. Så jeg fik også en og fik sat på mit tøj. Alle havde sådan en jødestjerne. Den satte mig på venstre side af brystet. Da vi så kom tilbage til vores plads igen, så sagde min mor til mig meget, meget alvorligt, selvom jeg vækker dig om natten, skal du kunne sige dit transportnummer lige med det samme. For hvis ikke du kan det, ligegyldigt hvis du bliver stoppet af tyskerne, så har de lov til at skyde dig. Og jeg havde ikke lært andet end bogstaver på det tidspunkt. Det var romertal. Det er sådan, at mit transportnummer, det er en væsentlig del af min identitet. Jeg er Jytte Bornstein, XXV-3-129. Så kom der nogle fanger ind med nogle store beholdere med mad. De så underlige ud. De var så helt grå i ansigtet og med noget mærkeligt tøj på. Og nogle havde fået en ske, og nogle havde fået et krus, nogle en tallerken. Det var meget forskelligt. Og så kom de her fanger, så sagde de, Grauben, Grauben, som om det var noget af det mest vidunderlige i verden. Og vi skulle komme hen og lugte os, eller smage på det. Det var mad. Og min mor og jeg, vi gik også hen og kiggede på det, men det lugtede så forfærdeligt. Så selvom vi ikke havde fået mad i alle de døgn, så ville vi ikke have noget af det. Men lige pludselig så stormede de fanger, der havde været i Theresienstadt længere, ind over beholderne og skrabede det hele til sig, alt hvad de overhovedet kunne. Og jeg sad bare og undrede mig over børn, der hang ind over. De kunne ikke engang nå ned til jorden med deres fødder, men de hang bare og skrabede de sidste rester af. Og jeg tænkte, var der noget mærkeligt noget? Hvad var det her? Hvordan kunne de det? Og hvordan ville de det? For det lugtede jo så rædselsfuldt. Men der gik ikke ret lang tid, så hang jeg også ind over en spand med Grauben. Alle os kom så til at bo i nogle bygninger, som var store kaserner med store sovesale, hvor man var i en 3 ugers tid, indtil tyskerne fandt ud af, hvor de skulle gøre af os. Vi blev placeret på et loft på en af kasernerne, og der lå vi på sådan nogle hylder på noget halm, der var fyldt med lus og lopper. Så jeg blev så forbidt, så jeg havde store sår, væskende sår på mine ben, så jeg kunne ikke have strømper på det her. Alting hang fast, og på mine arme og håndled. Og der var vanvittigt koldt.
Der lå der halvdøde mennesker der, og hostede, og som var kommet før os. Vi ventede bare. Der var ikke noget at foretage sig. Det var kun om dagen, hvor de der lys kom ind fra en sprække i loftet,